Ja, jeg vil nu vise, hvordan man laver en goodness of fit test, og samtidig også, hvordan man hiver data ud for Danmarks Statistik. Så ja, I kan jo se, hvad det er for en lektion, vi skal gå ind på. Og så henter jeg det her link, eller følger det her link, og så kommer jeg ind på Danmarks Statistik. Og jeg kunne for eksempel godt tænke mig at lave en goodness of fit test, for at se, om indkomstfordelingen i en anden kommune er den samme som i hele landet. Så ind her, og hvis man nu ikke fik fat i, hvad jeg gjorde, så kan man lige pause den og gå tilbage. Det er fantastisk. Nå. Så trykker jeg her, disponibel indkomst, og så kommer jeg ind et sted, hvor jeg kan vælge en masse variabler. Og jeg vil gerne have en optælling med, hvor mange der er inden for de her forskellige intervaller, der tjener de her beløb. Så jeg skal vælge sådan her, og den måde jeg valgte flere på herovre end en, det var ved at holde kontrol ned, mens jeg kørte ned. Helt andet, det er det jeg skal tage op imod. Jeg vil ikke skelne mellem kønnene, det er bare mænd og kvinder i alt, og at også alder er sådan set også lige. Og her kunne jeg vælge forskellige år. Jeg kunne også teste, om indkomstfordelingen i 2 forskellige år var den samme. Nej, det var i 2012. Så venter min data. Og venter så tålmodigt, som jeg kan. Sådan. Så har jeg her indkomstfordelingen for hele Danmark. Jeg skal have det over Excel. Det er der heldigvis en knap. Den der. Så. Åben. Og så kommer det over, og det er grimt. Som I kan se her. De tal, jeg har brug for, det er dem, der står her. Så den kopierer jeg over i et nyt Excel-ark. Så det her, det er sammenligning af og noget, som jeg bestemmer for lige om lidt. Så her har jeg det er i Danmark. Det er de tal, jeg lige har hentet, jeg gerne herinde der. Jeg starter med at smide dem ind, som de var, et tilfældigt sted. Og så kopierer jeg dem igen. Fordi så kan jeg få lov til at sætte dem ind på den måde, at jeg glemte at vælge, hvor det skulle være. Her. Og her. Fordi så kan jeg vælge, at den skal vende om. Så er det ligner det lidt plejer, at vi har det ud i rækker i stedet for i søjler. Så er det indkomst her, og så er der antal. Og jeg kunne godt tænke mig at regne det ud som en andel i stedet for, fordi det er det, jeg skal bruge, når jeg skal lave min forventede lige om lidt. Så det der, og det der. Så skal jeg lige have en søjle herude, der hedder i alt. Og den skal ikke være, jo. Det kan det godt være der. Og så skal jeg tage land sammen her. Hvor mange lønmodtagere er i alt i Danmark i 2012. Der er folk med en indkomst i hvert fald. Og der får 4.560.311. Det bliver da sådan nogenlunde rimeligt. Så skal jeg i gang med at rette andelen ud. Og det er jo bare, hvor mange der tør til den her kategori ud af dem, der totalt er. Så det er jo ganske simpelt. Så det vil sige 6,23 eller 24% ligger her. Hvis jeg gerne kopierer min formel, så er det eneste, jeg skal gøre, det er, at jeg skal sige til Excel, at den skal hele tiden holde fast i det her tal, som er antallet af folk med indkomst i Danmark. Det ændrer sig. Så ned og træk i det sorte kryds. Der. Og kan man sige noget? Og man kan sige noget her. Typisk så ligger folk og har en indkomst mellem 250.000 og 299 kroner. Ja. Så kan jeg sige fordelingen i Solrød, eller tilsvarende. Lad os lige gå ind og se, hvordan jeg gør det. Så jeg går ind der, hvor jeg var lige før.
går tilbage, og i stedet for et eller andet, så vælger jeg et eller andet, som jeg vil teste op imod. Og så Slagelse. Og så vender jeg en gang til. Og så spækker jeg på Excel en gang til. Der. Så skal jeg lige... se, hvad der sker med nogle fil her. Den har gemt sig. Det er første gang, det er sket. Prøv lige en gang til. Det var dog mystisk. Okay, der kom den. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt der. Det er de samme intervaller her, så jeg nøjes med at kopiere antallet. Der, og sige, at de skal med herovre i. Og det var i Slagelse. Det vil sige, det skal også være Slagelse, der står heroppe. Og på samme måde som før, så smider jeg lige ind et sted, kopierer det igen, og siger, at herfra skal den lige sætte det ind, ved at flippe det, sådan der. Og dem har jeg ikke brug for med, dem. Så det her, det er observeret. Så skal jeg regne forventet ud. Og det er jo altid under antagelse af nulhypotese. Det vil sige, her vil min nulhypotese være, at indkomstfordelingen i Slagelse er den samme som i Danmark i det hele taget. Og det vil sige, jeg mangler lige en ting først. Jeg skal lige finde ud af først, hvor mange der er i Slagelse. Det vil sige, hvor stor min stikprøve er. Og den er på 63.807 personer. Det vil sige, det forventede antal, der står her, det er den her andel. Den her andel af antallet af borgere i Slagelse, der tjener penge. På den ene eller den anden måde. Og det kan jeg bare trække ud. Og så jeg glemte vist lige at holde antallet af borgere i Slagelse fast. Sådan der. Og er der noget, der umiddelbart ser skævt ud? Sådan vanvittigt skævt. Så nu prøver vi at lave en Kian-test. Og vi skal lige det sidste tal med. Så se, om det nu er så rigtigt. Så vi skal have om Britag til Kian-teststørrelsen. Det vil sige, det er observeret minus forventet. Ja, det er det forventede. Altså ud af cirka 4.000, der er 12 altså ikke meget, så det ser fint ud. Og så videre, det ser værd ud, 420. Kian-teststørrelsen, det finder jeg vel ikke de her tal sammen. Det vil sige, den er 1013 stykker. Så vi skal lige have lavet vores udregning. Frihedsgrader. Teststørrelse. Kritisk teststørrelse. Kritisk værdi. Og p-værdi. Antallet af frihedsgrader, det er antal kategorier. Minus 1. Så mange kategorier har vi. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så det vil sige, at vi har 15 frihedsgrader.
Og Q i anden. Eller nej, undskyld, vores Q i anden. Værdi står i R11. Det er 1000, cirka 13. Det tal, der stod her. Den kritiske teststørrelse. Q2 invers RT. Og den vil gerne have videre, hvad for signifikans der på. Og mange frihedsgrader der. Ja. Det ser ikke godt ud. I hvert fald ikke, hvis vi gerne lad være med at få et kast på sådan noget, præcis. P-værdien tager vi også lige med. Så det er Q2 Ford RT. Godt. Og giver en test også. Og så er det frihedsgrader. Så det er til 2,57 gange 10 opløftet i minus 206. Det vil sige et meget, meget, meget lille tal. Der er meget lille sandsynlighed for at gå ud og finde noget, der passer værre med hele Danmarks befolkningsfordeling, end Slagelse gør. Og årsagen hertil, find det største tal. Ja. Det var her ved de høje indkomster. Og så kigger, så er der 810, der rent faktisk lå i det interval, eller fra 1,5 million op efter. Og hvis det havde fordelt sig, som det gør i hele Danmark, så burde der have været i hvert fald dobbelt så mange i den kategori. Så det er nok en af grundene til, at bunker så meget. Vi kan også sige her, at det er heller ikke helt godt, og her er det heller ikke helt godt. Det der, det er sådan set heller ikke godt, men ja, det der tal ser der ud til, det kunne man godt leve med. Det der er også stort. Så der er nogle helt bestemte kategorier, hvor der ikke er helt som det skal være. Ja. Så det var goodness og fedt. Jeg kunne faktisk også bruge det her til at lave en test for homogenitet, fordi jeg kan jo for eksempel sammenligne fordelingen i Slagelse med fordelingen i Aarhus for eksempel. Det er 2 forskellige populationer, men jeg vil teste det for det samme. Så kan man lave en test for homogenitet, men det gør jeg ikke her. Det kan I godt selv.